Jeg er nu ved Lake O'Hara, det er den 24. september. Det har lige sneet i går. Der ligger 5-10 cm sne rundt omkring søen. Det er helt fantastisk. I mere end 20 år har Moraine Lake været min favoritsø i de kanadiske Rocky Mountains. Men det var før jeg besøgte Lake O'Hara. Her er bare helt fantastisk. Simpelthen. Enestående. Jeg er nu på Opapin Trail, og mange steder her, der stiger det mellem 20 og 45 grader. Så jeg har ikke fået pulsen op, men det er et helt fantastisk view. Der er en smal sti, skåret igennem sneen. Og man kan se, der ligger her på toppen 15-20 cm nyfaldet sne. Det er helt fantastisk. Om en 10-15 minutter kunne jeg gerne komme op til søen og have det helt klare view op til toppen af bjerget også. Jeg skal lige have pulsen lidt ned. Lige have vejret. Have en tår vand. Og så går det videre op til Lake Opapin. Se mere på canadarejsen.dk.